er så en lille video, hvor vi så vil vise jer sådan tingene. I har bomben, eller barren, som I holder i. Når I skal holde kajten, så har I så en pumpe. Nu prøver jeg så at pakke den ud. Og hvis vinden kommer i ryggen, du skal altid have fronten af kajten, altså der hvor du puster den op, den skal altid ligge. Altså hvis du har vinden i ryggen nu, så skal den altid ligge lige, så fronten har vinden på sig. Og det er altid en klog ting på stranden at lade bomben ligge i tasken, når det blæser, fordi så flyver tasken væk. Og regel nummer 1, når du skal pusse en kite op, det er altid at sætte den her i. Fordi at så flyver kiten ikke væk. Så gør også det, at du skruer den her på. Der er sådan ligesom to, der er en inderste, og så er der en yderste. Skruer du så den yderste af. Så tager du så ikke den her, men den her, fordi at der kan du ligesom sætte den her ovenpå. Så den her, den skruer du fast på her. Så når du skruer den på, så tager du selve den her, der er sådan ligesom to ting her, hvor at der er også her på begge sider. Dem tager du så ned over. Og så kan man ellers bare gå i gang med at pumpe. Så når du har pumpet den godt nok, så tager du først den yderste af, så tager du den inderste af. Og hvis man ikke har lukket den af helvede til, som jeg har gjort, så går det lidt nemmere. Så fik vi den så op. Så holder du fast i kajten, imens du tager den der sikre ting på pumpen med, så lukker du så den her. Hvis jeg går ramme. Så lukker du dem her, så sådan der hedder struts. Dem lukker du så ved og klikke ned her, der er sådan en klikting. Der lukker du så ned, og det gør du i alle tre struts. Og så det her, det er sådan ligesom kajten, så har I den her, hvor du sætter linerne på bagefter. Og så lægger du kajten rundt sådan her. Og lægger den med fronten op imod vinden. Så vinden kommer den her fra, fordi hvis du lagde den anden vej, så vil vinden komme ind i den her, og så vil den rulle baglæns. Så har vi så taget linerne ud af tasken, og det som vi gør nu, det er, at jeg vil vise jer at rulle liner ud. Så starter du. Det er en klog ting at starte det, fordi at nu lægger man så på her, men det er en klog ting at starte pinden fra det ene hjørne af, og så lægge den
lidt længere, fordi at der skal også kun være plads til, at de også skulle komme derover. Nu ruller vi dem så ud. Så når man kommer her til sidst, så er der så en masse, så kommer der så, i stedet for 4 liner, så kommer der så dem her, og at man lige skal vikle det ud. Sådan. Og så fordi at jeg har lagt kajten på hovedet, så skal man lægge den så højre, så rød er mod højre. Normalt så rød mod venstre, fordi at jeg lægger linerne på hovedet, så der skal du også passe med, at de sættes lige på. Så her, og tager du linerne, går op langs her. Så når du kommer op til her, så kan I så se, så skiller linerne sig sådan ligesom ad. Så der er 4 liner. Så tager du så 2 af dem mellem benene, og så holder de andre 2 sådan her, og så kan du ellers gå sådan her. De er så blevet lidt forkortet her. Men vi har dem altså her. Her er linjerne så. Så kan vi ellers tage de her 2. Læg dem herover. Og de her 2. Og læg dem herover. Så tager man så bridlesene, som det hedder herinde. Så tager man så her pigtailen og tager den ud. Hvor at efter du lægger den her, som passer dertil, og herover, der tager du så den her, hvor at du har sådan lykke, den tager du så ned over her. Og laver sådan ligesom sådan en her. Det er et meget godt, det er en meget god ting at gøre. Fordi at så går det ikke op, og det er nemt at få op igen, fordi du kan altid få det op. Det er sådan et, som kite-traperne sådan set bruger hele tiden. Men så kan du så efter hvor meget, fordi at jeg plejer at sætte den i den yderste, fordi så kommer der meget D-power, som det hedder, altså hvor der ikke kommer så meget træk i kiten, og hvis du sætter den længere ind, så kommer der mere træk i kiten, og det alt efter hvor meget træk du vil have i kiten, men jeg plejer altid at sætte den herud.
Og herinde, der er det sådan set kun for at, så du kan holde styr på kiten. Det er sådan set den eneste grund til den herinde er her. Så du kan justere trækket i kiten. Og det samme gør du så herovre. Så har jeg så fået en trapez på. Jeg ved ikke, at det kan ligne lidt en blæ, men altså, der har vi så her. Den her, den sørger for, at trapezen den ikke glider ned, altså at den ikke falder ned. Og så har vi så dem her, som du bruger til at stramme til trapezen, alt efter hvor løs eller stram du vil have dem. Så er der den her, så der løsner den her om bagpå. Der kan du hive i en af dem, så rører den her ud, og hvis du rører dem begge to, så kan du tage den hele af. Så har man så, den her ting, den bruger du så for at gøre sådan her. Først så skal du have din leash, så sådan det hedder. Den sætter du fast i her. Så hvis du skal stå, det som det hedder unhooked, altså hvor at du bare skal stå sådan her, hvis du laver tricks. Så hvis du slipper den, at den ikke flyver af helvede til, så sætter du den så herind. Jeg ved godt, at det kan lyde ret frækt, ikke? Men det hedder en monkey dick. Fordi jeg ved faktisk ikke hvorfor. Det hedder bare en monkey dick. Så har du så bare hvor at det her ude, det er fuld depower, altså hvor at der stort set ikke er noget træk i kiten. Og så power du den så ind, når du gerne vil have meget træk i kiten. Og når du starter, så har man så bomben sådan her. Så er kiten heroppe, den styrer du så over til klokken 1 eller 11, eller 2 eller 11, ikke? Og afhængig af hvad vej du gerne vil sejle. Nu siger vi så, at jeg gerne vil sejle til højre, så styrer jeg kiten over til klokken 11. Så styrer jeg den nedad, altså styrer den på hovedet ned, og så henad, det kaldes en power zone, fordi der kommer der meget træk i kiten. Og det jeg så gør, det er, at jeg power ind med bomben, så der kommer mere træk i kiten, og så løfter den mig og sådan ligesom opad. Så mit board fungerer som bremse på, at jeg ikke flyver forover. Det fungerer som bremse på vandet. Og så fungerer kiten som en ting, som kan trække mig. Og så har vi så den her røde ting herinde. Den, hvis du hiver ud i den, nu gider jeg bare lægge, nu gider jeg ikke bare lige at gøre det nu, men hvis du hiver ud i den, så, og kiten op i luften, så ryger den her, den ryger op af linerne, altså langt op af linerne, og så kommer der overhovedet ikke noget træk i kiten, så styrer du den bare ned og lander et eller andet sted. Og så hvis du gerne vil, have den fuldstændig af, så sidder der en til det ting, hvor du kan løsne hele det her fra alt det der kiten og det her hele lortet. Og så sejler kiten bare helvedes til. Det er sådan ligesom barn og tingene her nu. Så er der så også i den her, hvor det er så, hvis du vil have mere power, så hiver du den her. Og hvis du vil have mere depower, altså mindre træk i kiten, så hiver du i den her. Fordi at så er det helt afhængig af efter, hvor meget træk du vil have i kiten eller ej. Så har vi så også udstyret her, så har vi en hjelm, så det er både til, at så du falder, og ikke slår, når du bliver hævet hen af vandet, og fordi at når du sejler stærkt, så føles det som om at lande på asfalten, så hårdt lander du. Så har man så også en våddragt på, så man ikke står i t-shirt og bukser. Så har man så også en våddragt på, og nogle vådsko, som der gør, at hvis du sejler nogle steder, hvor der er mange sten, så gør de ikke ondt at træde på. Så det er ligesom sådan nogle våddragtsko, altså med våddragtstof og det hele. Og så våddragten gør, at det gør, det er, at når den får det kølige vand på sig, så varmer den vandet op inden under, så det bliver varmt på huden. Så har vi så hjelmen, som jeg lige fortalte om før. Så har vi så selve bordet. Det består simpelthen af 4 finner. Selve bordet, hvor at det har en trækerne inde i midten, og så er der noget glasfiber, og så er der også noget maling og sådan noget og lak udenpå. Så har vi så bindingerne,
som du kan indstille herinde. Hvor at du indstiller dem, nu er det så indstillet efter min vådsko. Så indstiller du så her ved at trække dem her ud, og så spænde dem mere, eller løsne dem mere. Det er helt afhængigt af, hvor store fødder du har. Så har vi selve den, som du sætter foden på. Den er så skruet fast inde i bordet, så den ikke glider, og hvis den var limet, så kunne det godt gå op. Det kan det ikke, når sådan en skrue i. Og det er så det samme her nu. Så har vi den her inde i midten her. Den bruger man til, at når man skal ud i vandet, hvor at du styrer kiten med en hånd, og så holder du så bordet sådan her. Så det er en meget praktisk ting at have, når man eller i det hele taget er det en meget praktisk ting at have. Så har vi så den her nu, som man bruger til at sætte i en dog leash, som det hedder. Det giver sig selv, det er en slags hundesnor. Så hvor du sætter den fast her, så har du så den her, så når du falder, og brættet det er et helt andet sted, så kan du bare hive den her. Så kommer bordet hen til dig. Det har jeg haft brug for rigtig mange gange i min kitesurf-styr. Det er så det er sådan set tingene. Så ja, det var så det. Så glemte jeg så lige en ting. Og sige en ting her. Det er bordet. Vil jeg så lige vise, hvordan man står på det, altså i vandet og det hele. Der har du så bindingerne på, så skal du lige have tæerne ud over her, så det fungerer. Der er lidt vand i, men det fungerer så fødderne de ikke falder baglæns ud af fodstrammerne. Så en fødder de gør sådan her. Så det er så meget smart at have, så når man står med bare tæer. Så ligger du i vandet sådan her, og har kiten oppe her. Så styrer du så kiten derovre. Og så ligger du her, og så tager du brættet og lægger sådan her. Altså det ligger der, og så tager du brættet på foden. Så ligger du, og så har du kiten oppe. Og så styrer du kiten over, og så ned i power zone. Og så bliver du ligesom løftet op. Så kommer du op og står. Så tager du brættet lidt downwind. Altså hvis du vil sejle den her vej, først så tager du brættet lidt nedad, så du får fart på, og så bagefter, så kan du ligesom rette op på det, så du står sådan her. Det er bare lidt svært. Men og så får du sådan ligesom højde, så du kan sejle frem og tilbage. Så det er sådan set det, som man laver med brættet ude i vandet.